Det er os, der kan se potentialet i alting. Os, der ved, at vi kommer længst sammen. Vil du være en af os? På DTU arbejder vi med teknologi for mennesker og bæredygtighed til gavn for samfundet. Bliv ingeniør på DTU. Kom til Åbent Hus den 7. marts. Er du i humør til noget bestemt? Opgrader til Spotify Premium og stream lige det, du føler for uden reklamer. Opgrader til Premium, så du kan lytte til musik på din helt egen måde. Tryk på banneret for at læse mere.